så er det desværre blevet tid til at flyve hjem fra Thailand. Nu flyver jeg simpelthen hjem fra Thailand, og jeg er i Suvarnabhumi Airport på vej ud til min gate. Og jeg vil simpelthen lave en anmeldelse om turen fra Bangkok til København, fordi at den har godt nok fået kritik på nettet og diverse Facebook-sider. Men nu laver jeg min ærlige anmeldelse om turen, hvad jeg synes om flyet og om maden, om servicen og personalet, lige løsningsrigt, hvad jeg synes. Jeg filmer undervejs, lidt småklip, men jeg regner også med, at jeg skal sove. Men jeg tester lidt skærm, og personale tester jeg, som de er venlige og sådan noget. Men ellers, så når jeg lander i København, så får I lige min ærlige mening om turen og om flyveren. Så nu ud til gaten og ombord. Ja, så jeg kommer ombord på flyveren her, og vi er lige lettet. Og jeg sidder, og det er rigtigt, som de siger, der er godt nok ikke meget benplads. Jeg sad nede midt i flyet, hvor der kun er to sæder lige ved vingen, og så ude til venstre, der havde jeg masser af plads. Men nu prøver jeg at sidde og rode lidt med skærmen. Den har også fået en masse kritik om, at den ikke virker helt optimalt. Det vil jeg også godt sige, at det var meget svært at sidde og trykke på. Det var ikke ligesom den der Airbus, jeg fløj med til Thailand. Men ja, den har godt nok svært skærmen. Prøv at se, hvordan jeg sidder og kæmper her og trykker. Der sker ikke rigtig noget, og nu ender det med, at jeg så kommer, nu hopper den selv videre her, og nu den hopper over på noget italiensk. Ja, men igen, jeg fik rodet lidt, og der var alle de nye film og sådan noget, men jeg så dem ikke, fordi jeg spiste og sov så meget jeg kunne, men jeg sad og så et par afsnit af Venner TV-serien, den er der også, der var en 4-5 afsnit, dem så jeg lidt af. Så blev det tid til maden, og det var engang kartoffelmos med grøntsager og noget rejer og champignon. Og det smagte rigtig godt. Der var en bolle her og en lille pakke kiks. De var også okay. Saltkiks og noget ost og smørvatter. Og en gang chokoladekage her. Og en lille salat med noget, ja, der var noget, jeg tror det var noget pølseskinkeagtigt i også. Men en rigtig god gang mad, og selvfølgelig var der også en thai-vand med. Men maden smagte rigtig godt. Der har været meget snak om, at de er ret hurtige til at servere maden. Men jeg synes, personalet kom hurtigt igennem flyveren og fik serveret maden. Og kom igennem med vognen med kaffe og sodavand lige bagefter. Det er ikke noget, jeg spilder meget tid på. Ved brug må jeg godt sidde lige og vente de 5-10 minutter, det tager ekstra for dem. De har jo mange, de skal servicere. Men ja, alt i alt, så aftensmaden, da vi lettede, det var det kan nogen godt måltid for mit vedkommende. Jeg kunne godt lide det. Der var igen to muligheder at vælge. Der var noget nudler den her gang, og så det her kartoffelmos. Men jeg er sgu ikke så god til kartoffelmos. Eller nudler, var det. Kartoffelmos, det er mere mig. Men det smagte rigtig godt, og selvfølgelig kunne vi godt smage, at det var lavet i Thailand. Men så er man mæt og klar til at komme lidt videre på turen. Yes, så er vi på toilettest. Igen, Brokskov er en stor mand, 1,89. Der var ikke ret meget plads derinde, men det kan lade sig gøre. Vend rundt, yes. Og ja, det var lige før, man skulle bakke ind på toilettet. Men det skulle jeg ikke, det er fint. Men ja, det fungerer, og man kan være derinde, det er rigtig godt. Så. Og nu har vi fløjt nogle timer, og så skal vi i gang med morgenmaden. Det var en omelet, det plejer vist at være, og noget kartoffel og noget pøls, og så den sædvanlige croissant der, og en gang jordbær-syltetøj til, og en yoghurt. Det smagte rigtig godt, og så var der lige lidt frugt. Og så fik vi spist det op, og ja, jeg tror de havde været lidt for hurtige. Det var ikke helt varmt, det jeg fik serveret, men maden var okay, men et minus var, det var ikke helt varmt, så. Men nu er vi også ved at være i København, og det næste test, det var, om man kunne gå ned i bagenden af flyveren og få noget at drikke. Og ja, det var ingen problemer. Du kan gå ned og få sodavand og det ene eller andet, bare du spørger pænt ned i bagenden af flyveren. Jeg fik en ekstra kop kaffe til morgenmaden, så I kan sagtens bare spørge personalet pænt om ting og sager. Så det skal I ikke være bange for. Yes, så er jeg kommet ud af Københavns Lufthavn, fået tasker og en pas og nu sidder jeg og venter på mit tog, det kommer her om en halv time. Og så vil jeg lige lave afslutningen på den her flyveturs anmeldelse.
Det første, jeg vil nævne, det var benpladsen på økonomiklassen. Der var trang. Jeg er 1,89. Det knæver meget. Men jeg har taget et sted at sidde, hvor der kun er 2 sæder. Og der er sat mod gangen, så jeg havde faktisk masser af plads til venstre for mig, så jeg kunne strække benene og sådan noget. Men jeg har bare et kæmpe problem, det er, at jeg får så ondt i min røv, når jeg sidder så længe. Og ja, så hvis der nogen har en idé til, hvordan jeg kan løse det, så må I meget gerne sige til. Ellers så personalet var rigtig venlig. Flyet var rigtig flot rengjort indvendigt. Der var heller ikke noget at sætte bemærkninger på. Som I kan se i filmen, så var jeg også lige nede og hente en kop kaffe inden flyet landet, sådan lige 45 minutter før. Det var ingen problem. Man kan sagtens gå ned og spørge pænt, om man kan få noget at drikke af det ene eller andet. Ja, det eneste jeg lige vil sætte en finger på. Men ja, det var maden, den morgenmaden vi fik lige inden vi landet, der var måske lige kold nok. Den må godt have lige fået 5 minutter mere varmt op. Men ellers var alt perfekt. Personalet venligt, det hele kørte bare. Så. Men nu er jeg til hjem og slapper af efter den her flyvetur, og jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like videoen og subscribe min kanal, og se hvad der sker. Kan I have det rigtig godt, til vi ses igen.